job for mig, da jeg kom ud og skulle til at søge arbejde, eller inden jeg opdagede, hvor svært det var, det var 37 timer. Jeg har altid været en pligtomfyldende studerende og lidt en arbejdshest. Men jeg opdagede lige pludselig, at jeg ikke var ligesom alle de andre alligevel. Det gav sig udslag i, at når jeg søgte job, så kørte der hele tiden dialog op i hovedet på mig. Skal jeg sige, om jeg er blind, eller skal jeg ikke sige det? Især når jeg talte i telefonen, så sad min tunge op i ganen, og jeg vidste overhovedet ikke, hvordan jeg skulle få fokus væk fra det spørgsmål. Og det betød selvfølgelig, at jeg ikke brugte tid på at sælge mig selv, men brugte tid på at undgå og ikke at sælge mig selv. Så det var noget af det, der var svært. Jeg opsøgte også arbejdspladser, og de resulterede egentlig tit i, eller et par gange i, at jeg kom til samtale. Men det var ikke sådan hele tiden, at jeg kunne opsøge arbejdspladsen og vise, hvem jeg var. Men det gav faktisk pote, så det var da en mulighed. Vi har lige et par minutter endnu, så jeg synes, det kunne være interessant at høre. Når du kom ud til arbejdsgiverne og talte med dem, var det så en, altså blev de skræmt af dit handicap, eller var de faktisk interesseret i at gå ind i en eller anden dialog om, hvad kan du så? Altså, hvad var møde fra den anden side? Det jeg oplevede egentlig, altså når jeg kom til en samtale, de samtaler, jeg var til, der var de faktisk meget åbne, så vi diskuterede meget åbent om, hvad kan lade sig gøre, og hvad kan ikke lade sig gøre. Så når jeg først var nået til samtalen, så var det egentlig rart. Det, der ikke var rart, det var at blive nummer to, men det var der jo ikke noget at gøre ved. Men samtalerne var gode. Så det i virkeligheden, altså at blive nummer to, det er jo aldrig, det er heller ikke, hvis man kan se, det er heller ikke særlig Nej. Rart. Men du oplevede i virkeligheden et engagement fra arbejdsgivernes side, altså på at finde ud af, hvad kan vi så gøre for at afhjælpe den situation, ja. Du er i. Ja. Godt. Tak skal du have.